60. Fuck, hvor er du dårlig. Jeg går bare efter pointene, jeg er ligeglad med. Fik en KD på 1,42. Er det ikke en stor så? Hvad er den nye live? Noget virker det? Ny livestream. Jeg laver penge. Men der prøver, dreng. Drenge, nogen der prøver, drenge. Ja, ja. Det virker det her. Nej. Watch spam. Nå. Og derfor de lukkede min kanal. Spammer du på kanalen? Jo. Og jeg var på din pilebue. Pilebue! Jeg vil bare have noget pilebue. Pilebue. What pin mig med en bue? Skal vi spille noget zombie alle sammen? Kom nu, jeg er ikke med på noget zombie. Kom nu. Nej. 5-mand zombie. Nej, jeg gider sgu ikke zombie. 4-mand zombie. Så kan jeg sgu ind i noget FIFA og sådan noget. Nej, en 4-mand zombie. Kom nu. Kom nu. Nej. Join. Ja, men i zombie. Pilebue i zombie. Kom her, Flex. Spiller vi stadig Poop Town her, mand? Jeg spiller noget zombie. Town-nuke. K-Town. 25-20 Town Nuke. Kom nu, Flex. Nej, jeg vil spille zombie. Jeg vil hellere spille på Prøv at love, mand. Jamen, prøv Nej, kom nu. Det er, hvis du ikke har slettet det. 4-mand zombie. Det der clear-kart, jeg lige har skiftet til. Ligesom jeg har det. Jeg tror ikke engang, jeg har. Pilebue. Nej. Kom nu ind. Nej. Nej, mand. Denied. Hey, vi er flest herinde hos Herm, så du kan godt join Herm. Jamen, jeg kan godt lide dit emblem. Det er flot, ikke? Og du har det, og skal jeg se, har jeg stadigvæk en video til vi er sgu ikke. Jeg har Barcelona. Nej, puha. Der er Homer Simpsons, der ryger en joint. Mit, det er bare luksus, mand. Hvad skulle du løbe med?